I dag henvender cirka 500.000 personer sig hver år til deres almindelige praktiserende læge, og de henvender sig på grund af de her ikke-psykotiske sygdomme. Og her snakker vi jo angst, depression, spiseforstyrrelser osv. Og det er derfor meget vigtigt, at den praktiserende læge kan finde dem, der skal have en behandling, og kan iværksætte den rette behandling og henvise de rigtige videre i systemet. Og det har man ikke haft fokus nok på. Og det vil sige, at man kan ikke være sikker på, at man som person, når man henvender sig hos sin almindelige praktiserende læge, får den behandling, man skal have. I udlandet har man haft samme udvikling, men man har været meget mere klar over problemet på et tidligere tidspunkt, og derfor har man arbejdet med den her problemstilling gennem de sidste 20 år og begyndt at finde nogle organisationsformer og nogle tiltag, der kan modvirke den her mangel, der er hos den praktiserende læge. Man har fokus på, at man skal behandle angst og depression, ligesom andre kroniske sygdomme, og set på, hvordan man kunne forbedre indsatsen allerede hos den praktiserende læge. Så derfor så har de simpelthen udviklet nogle helt klare modeller for, hvordan man kan gøre det. Og de har så samtidig forsket i det og fundet ud af, at det har langtidseffekt, og det har effekt på, at de her mennesker kan vende ordentligt tilbage til samfundet igen, når de har fået den her behandling. I udlandet har man arbejdet med det, vi kalder shared care. Der har man blandt andet arbejdet med en vigtig model, der hedder collaborative care. Og det er især i USA, man har arbejdet med den model. Og det er den, der nu er forskningsresultater, der viser, at den har effekt og den har langtidseffekt. Hvis vi benyttede de udlandske modeller, ville vi for det første hjælpe mennesker, der har de her ikke-psykotiske sygdomme, til at få en bedre behandling, hvilket jo selvfølgelig betyder, at de får et bedre liv. Det næste er, at det faktisk også kan afhjælpe problemer i samfundet. En del af de her patienter får gentagende problemer med depressioner og angst. Og hvis vi ikke har taget det i opløbet, så bliver det kronificeret, og de mister funktionsevne og arbejdsevne. Og det ser vi blandt andet ved, at der er en stor stigning inden for folk, der får førtidspension grundet psykiatriske sygdomme. Vi er oppe på nu, at 50% af de, der får førtidspension, får det på grund af en psykiatrisk sygdom. Det vil sige, at hvis vi gik ind og gav dem en bedre behandling, ville vi undgå førtidspension for mange af de her mennesker. Samtidig skal det også siges, at de får det i en ung alder, så det er en stor samfundsmæssig udgift, når man sætter en person med en angst eller depression på en førtidspension i en ung alder. For mig at se er der tre vigtige budskaber, jeg giver, hvis jeg skal pege på noget, der kan give en bedre psykiatri i Danmark. For det første skal vi blive bedre og hurtigere til at bruge erfaringer fra udlandet. Vi har en lang række indsatser, som man har god erfaring med i udlandet, og dem skal vi være hurtigere til at indføre i Danmark. For det andet er det vigtigt, at vi indser, at det er nødvendigt at investere i starten for at på sigt at opnå menneskelig og samfundsmæssig gevinst. For det tredje skal vi blive bedre til at undgå kassetænkning. Det er vigtigt, at vi med de her sygdomme tænker på tværs af skel og sektorer, både politisk og behandlingsmæssigt. Politikerne tænker primært i gevinst inden for en enkelt sektor. Sådan en model som kollaborativ care, der vil man måske have en udgift i sundhedssektoren, men med have en stor gevinst i socialsektoren. Det samme er inden for behandlingssystemet. Vi skal blive bedre til at samarbejde inden for de forskellige sektorer eller opdelinger, vi nu har lavet. Fordi vi har lavet, at nogen bliver behandlet i almen praksis, og nogen bliver behandlet i psykiatrien, så skal vi kunne gå på tværs og hjælpe hinanden. Simpelthen fordi vi på den måde kan opnå en langt bedre behandling og indsats over for de her mennesker.